Annette Hjelm Petersen, og jeg er konservator på Nationalmuseets bevaringsafdeling. Og vi er her for at hente et fiskegær, som er blevet taget op i dag. Halvdelen er blevet taget op, og jeg er her, fordi vi skal sikre det, så det ikke går alt for meget i stykker, inden at det når frem til konserveringen i Brede. Vi bliver nødt til at lægge noget skumgummi og nogle våde klude ned over det, fordi det kommer til at ligge et stykke tid, inden vi kan begynde konserveringen. Og konserveringen, den vil bestå af ting, som vi altid gør, når vi konserverer træ. At vi skal have skiftet vandet, som er inde i træet, skal vi have skiftet ud med noget voks, og så ender det med en frysetørring. Og så det fiskegær, det er jo fuldstændig tredimensionelt, næsten ulideligt meget. Så vi bliver nødt til at lave en montering på det, som faktisk bliver en permanent løsning. Og det er også en hjælp til konserveringen, fordi vi kan ikke bare skille det ad i enkeltdele. Vi vil aldrig nogensinde få det til at ligne det fiskegær, som vi ser her. Vi lægger simpelthen en beton ovenpå, en letvægt beton, som vi støber hen over det, mens det stadigvæk er vådt. Og så er det jo det, at sådan noget cement, det kan man tørre under vand. Det skal simpelthen hærde op under vand, og det er jo rigtig heldigt, fordi vi skal holde det så fugtigt, som vi kan hele tiden. Og når vi så har fået lagt betonen ovenpå, det vil sige, at vi renser først træet af, så lægger vi beton, og det lyder enormt nemt, og det er det også at sige det. Men så skal vi have vendt det hele om, og så skal vi grave det ud fra den anden side. Og der er jo en masse blålæger, vi skal have fjernet. Og når vi så kommer ned og kan se betonen igen, og træet også begynder at titte frem, så er vi lige ved at være færdige med det. Og så lægger vi det til imprænering. Og det kommer til at ligge i polyethylenglykol, det som man næsten altid bruger til at konservere træ med. Og når det så har ligget der i et år, måske to år til imprænering, så sætter vi det ind i frysetørren, og der kommer det til at stå et halvt års tid. Og så er det lige før, det er klar til at komme på museum.